Vi så meget. Er man sammen med nogen? Nej. Det tror jeg ikke. Nej, det er ikke. Fuck, hvor er det klamt at spille den her mode her. Det er fedt at spille Fuck, her. jeg lige havde ad, der løb rundt, mand. Nej, lad nu være, please. I'm fucked. Du rammer jo perfekt. Nej, Lasse, det er ikke fair. Hvorfor dør du ikke? Du er vant til at spille den her måde. Hvorfor Du har haft fuck at kan spille det bare ranked den her fucking- klamme måde, han har spillet med. Janne! Nej, fejl! Janne! Hvis der er en knife, nej, hvis der, når man knife, så får du også skud. Lasse, lad nu være. Kan vi ikke gøre sådan, ligge det her tredje person og alt muligt? Nej, kom nu, Mikkel. Det er en god måde at øve dig på at sigte, faktisk. Nej. Der kommer sådan to bag fra mig. Så kommer Lasse the boy, fordi han fucking lærer en død lortehacker. Det gør han. Lasse, du cheater. Jeg kan godt lide at ramme en eller anden idiot der. Hvad kan du da så hurtigt forhold til mig? Jeg tror ikke kraftedeme også. Wow, Lasse. Ja! Jo, Lasse. mand. Ad, du er klam. Ad. Mikkel. Så er det Nej. Kan man ikke bare blive ved med at lade sin gun op? Jeg ramte første gang! Du kan bare dræbe ham så mange gange I kan. Gid him, mother. Ej! Sidder bare og venter, Jelle. 100 år på. Ja. Bare det. Virkelig ikke noget at spille den her version. Jeg har aldrig prøvet. Jeg har faktisk anden gang jeg spiller den her måde her. Nej. Det er da Jelle. Jeg ramte ikke. Jeg ramte ikke. Mad. Var det Kimi? Anden Niels. Er jeg klam nu? Hvorfor trykker den ikke F? Ej, Jelle, det er en kæmpe kant. Jelle. Ja, nej, Lasse. Ja. Du ser mega klam lige nu. Har jeg taget en 16-2, jeg slet ikke droppe mig mere. Jo. Wow, Lasse, du har aimbot. Kommer bare på der. Men du er triggerbot, det er det, jeg mener. Ej. Det er sådan en fight nu. Oj! Det er fucking sjovt, det er one the chamber. Oh no. Gotta go for the skill! Hvordan fanden gør du det? Jeg Oh fuck! Nej! Fuck, jeg er dårlig til det her. Fucking sjovt, det er en tredje person. Bare vent til når man begynder at spille med sniper i tredje person. Ja, det er fucking svært. Har jeg prøvet det engang. Det er ikke engang svært, når du lige lærer det. Han skal jo løbe, den bøsse, mand. Nu går jeg bare godt for Jeg Niels. skal løbe. Nej! Men ved du da, når du mister dit første shot, og den anden der kan miste, så er det bare sådan. Ej, hvad? Why do this? Har nogen, der Der. ringer til mig? Nej, men om ikke, nej! Hvad? Ej, hvad? Oj. Okay. Fucking noget at Lasse, gør. Oh, that kill though.
Der er nogen, der ringer til mig. Why do this to me? Hvad er det nu til? For helvede, lad os styre dig nu med de fucking fede bøssehæk. Er det bare til Boblen! evig tid? Ja. Boble! Nej! Som I så. Jeg Vi skal bare spille Daisy, når vi spiller det her. Hvad gør det der? Fucking Kraftedeme, hacker. det er kraftedeme med 4 det her. Ja! Ja. Det er sådan en klam hacker. Ej, pis. Det var fuck. En eller anden idiot. Jesus! Det er mig. Jesus! Stop en gang. Nej! Jeg løber Nej, op nu bag er dig jeg hele ikke skud tiden. tilbage. Men... I den tunnel der. Close. Come a little bit close. Men der står det opkovet. Nej, falder. Nå, pas på. Ej, Hjalte ramte den engang. Fuck, hvor fedt. I alle pistol kill. Oh, this is so hard. What to do? Hvorfor kan man ikke spraye det her lort? Hjalte. Kommer du fighter? Ej, lad det der. Hvor det ser dumt ud, når de kravler på en sti, de der idioter. Ej, Hjalte, de klamme idiot. Nej! Nå, der kom det der. Why do this to me, drenge? Nej! Nå, Newton. Ej, Spil lidt højere. Hvorfor er det? Næsten Kede fuck dog. hacker. Nej! Eller... Nej! Jeg lige en grøn, står du bare deroppe igen? Lasse, jeg prøvede lige det der, hvordan Ready for the knife fight? You ready for it? Amen. Ready now. Amen. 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 Ej, jeg er en kæmpe Amen. fede. Jeg ligger lige over, Lasse, jeg ligger lige over i et hjørne igen. Det er jeg. Det er kæft. Eller? Why is no one coming over to me and killing me? I'm such a free kill. Fucking dårlig løb i lige strækning og opbræk. Får man sådan 2 skud, hvis man rammer, hvis man knifer ind 2 gange. Ja. What you does? Finally, I touched et eller andet. Hej bolden med bullshit. Så kommer Jesus bag. Nej! Double kill. Double kill. Matt. Mad. Nå, hej Mikkel. Jeg Niels hedder du. Amen. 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 Eller alle sammen, vi skal lægge os ud i et hjørne ved. Altså, vi lægger lidt på midtebanen, og tæller vi til 3, og så ham der overlever, han er GG. Ikke dræb mig, stop nu. Alle sammen dø lige, og så starter vi for at har 1 skud. Okay. Nej, Hjalte, hvad laver du? Du skal Alle tager sammen, når du efter, vi siger. Her. Næste, har du skud? Jeg har skud. Okay, vent nu. Hvor skal vi lægge os Åh, jeg hen? får hårdt lyst til at dræbe dig hele meget. Nej, ikke dræb mig nu, her. Fuck, du kan bare et chok. Hjalte, din pik, hvor er du? Ja, her. Okay, kom, vi ligger altså ved at rum Chris her. Nej, herhen, hvor der ikke er nogen døde mennesker. Ja, vi ligger også over de døde mænd. Ja. Kom så, jeg ligger på siden.
Okay, jeg tæller Okay, til 3. 3. Nej, vent lige. Herhen! Stop, du skal ikke helt op ad hinanden. Nej, herhen! Nej, kom nu. 3, 2, 1, go! Nej! Fuck, jeg tog en 20 startet, Niels. Jeg synes, der er sgu. Jeg skød ikke engang. Jeg skød ikke engang. Jeg ramte dig ikke. Eller vi tager en til. Kom ind. Okay. Det kan være. Okay. Oh, fuck. Okay, nu gør vi Eller det. ind i midten. Ja. Ej, men lås 2 skud, din idiot. Men jeg skal nok fyre i den af. Jeg ligger lige her. Åh. Lige her. Okay. Godt. Nej, jeg skal ikke på det. Flytter det lige. Sådan der. Bullshit, jeg fokuser dig. Nej, jeg Hvad laver du, din fede hoved, Hjalte? Hjalte. Fuck, det er idiot. Hold. Kom lige alle sammen igen. Hjalte, stop så! Op i midten af banen. Jeg smider bare ud for Jeg har ikke noget skud. Eller en lille... Kom nu, eller vi alle sammen mødes deroppe Åh, igen. Hjalte! Eller vi alle sammen mødes deroppe igen nu. Ja. Lad mig skyde mig. Ja, hvis du skyder et skud med, så gør jeg en lade holde, så går vi 3 mod dig. Nej, ikke. Okay, kom herover. Prøv lige Hardy, vi skal have 3, der stiller sig med ryg mod ryg, og så... Niels... Okay, min mor er egentlig. Niels, du er dommer, lige sådan. Jeg Hallo? så Okay, I'm spiller. dommer. I'm dead. Dommer dø! Jeg er dommerkiller! Hjalte, lad nu det er være! Jamen, han er træls, han driller. Okay, Jeg er altså lige væk 2 minutter. ja. Hjalte, Ja. din fede hoved. Ja, hej. Hjalte, nu stopper du fandme. Kom nu, gå ind på midten én gang. Ja. Nej, se nu her alle sammen. Der er 3, der stiller ryg mod hinanden, og så løber de, så løber de bare uden lige strækning. Og så med det samme, at Niels han siger, nu, der skal vi alle sammen vende os om og dræbe hinanden. Hjalte, nu stopper du, jeg mener det, det er ikke engang sjovt længere. Hjalte, Jeg er en longshotter, bitch. stop nu, du tænker det. Hjalte, stop nu, det er ikke sjovt længere. Hjalte! Stop nu. Kom op på midten alle sammen. Ja, lad os gøre noget godt, så kigger jeg dig bare for lobbyen. Så gør det. Ja, er jeg ikke med til aftale at spille, så er det. Jo, Hjalte. Fint nok, nu spiller vi kraftedeme seriøst i Steve. Det koster. Jeg løber godt de her 10 kills, de skal vise fra for dig. Nå, okay. Bare fordi jeg er bedre end dig, hva'? Nej, fordi du dræber os, når vi faktisk har nogen chance for at dræbe dig. Det er det spil. Jeg fik gas. Ja. Ej! Åh! Ah,